Jeg hedder Rema og er uddannelsesansvarlig på Europas dansklæreruddannelse. Hvad jeg synes, der er rigtig, rigtig fedt med den her uddannelse, det er jo, at der kommer noget, der faktisk fokuserer på undervisning. Jeg har danset i rigtig mange år, sådan omkring 30 år. Jeg er en del af Europa, fordi jeg synes, at der mangler en uddannelse, som netop kan være med til at sætte fokus på det at undervise. For mig er min helt store passion, det er undervisning og formidle dans videre til mine elever, tænde en passion i dem, følge deres udvikling, se dem blive bedre og bedre. Folk, som gerne vil undervise i dans, de har brug for at vide, hvordan man underviser i dans. Vores uddannelse er et tilbud til jer, der gerne vil ud og give jeres passion videre. Det er et 3-måneders forløb, hvor vi giver en rigtig god base, en masse teori i kommunikation, pædagogik, i hvordan du opbygger din team, hvordan du laver din koreografi, musikforståelse. Fokus er på det pædagogiske i faktisk at undervise, og det handler om, når man underviser, det er at give noget fra sig. Det manglede jeg selv, da jeg skulle finde ud af at undervise. Det er noget, der har taget mig 10 år at finde ud af, hvordan den rigtige undervisningsstil er for mig. Men hvor kunne det være fedt, hvis man kunne lære det allerede fra start af, så man hurtigere kunne finde frem til den helt rigtige undervisningsstil, der passer en selv. En danselæreruddannelse er rimelig vigtig, vil jeg sige. Det er vigtigt at tage fat i det, og man sparer enormt meget tid